It's like YouTube. Mig og Simon laver en video, survival video. Løse. Ja, altså, jeg kan ikke slå her. Øj, hvor er det træs. Ja, vi laver sådan bare, ja. Vi har... Vi laver bare en survival-serie. Ja, en server, der hedder Ultra Hosting. Ja, Simon han giver game mode på den server. Men han bruger det ikke. Ja, det er mega nice. Han bruger det ikke. Men jeg har lyst til det. Men det gør jeg ikke. Ikke i serien i hvert fald, men ellers, ja. Undskyld, jeg I skal lige have ud af, hvis jeg, at jeg kan godt være en smule, jeg har været sådan skrevet en anden mærkeligt til admin eller owneren, hvem, på grund af, at jeg havde været bandet, bare på grund af, at jeg sagde lol et par gange. Så nok fordi du spammede. Jeg spammede ikke. Jeg skrev bare en hel masse lol. Simon, hvad starter vi med? Lille Grotte? Må det være 2 sekunder, Mads? Okay. Og det er mit rigtige navn. Simon, du glemte en bøf! Ja. Det er en anden lol. Jeg var på en hal. Simon, han skulle lave et eller andet lol med noget... et eller andet... bøf. Hvorfor er det med... Mads og så sygde på YouTube, mens vi ventede på det på morgen. På grund af, at det blev... Jeg havde ikke rigtig noget at lave, så jeg smed bare med bøffer. Og så sagde jeg, what the fuck, der er kommet igen. Skal vi begynde at lave en hule eller et eller andet? Okay, mens vi har her træ. Imens så snupper jeg mig nogle seeds, så vi kan lave brød og sådan noget. Jeg er allerede i level 10. Sådan. You fucking hacker! Ah, okay. Okay. Du vil bare sige lidt til. Ja, det er faktisk lidt hack. Faktisk er fordi, jeg nakker nogle zombie og skelet og sådan der. Men jeg synes ikke, hvad på. Så vi bare begynder at lave en hule eller et eller andet? Ja, jeg skal have 3 først. Og jeg har stadigvæk min gamle ninja skin. Ninja skin. Ninja skin, ikke Uga Buga. Og YouTube, jeg er godt på vej til at kunne lave videoer, men der er lige en lille fejl ved det, så I må nu vente lidt imod. Ja, vi skal og vi er optaget til en kanal, som der hedder The DK Machinima. DK Machinima. Så siger vi det. Og det er så en, der hedder The Rasmus 19's kanal. Så hvis jeg ser ham på en server, så synes jeg bare lige, skal gå på en channel. Altså, hvor er det med 3? Jeg har haft 3, men jeg har ikke fået noget. Åh, den er lækker. Neder. Prøv lige, jeg går lige ud ind igen. Det er irriterende. Og det ender vi, når vi recorder. Recording. Eller optager. Det hedder ved, recorder. Det kan jo godt være, at der ikke er nogen, at det ikke er alle, der ved, det hedder recorder. Hvor er du? Jeg kan ikke finde dig. Jeg kan ikke finde dig. Sådan. Står lige bagved dig. Ah, what the? Nej, det gør jeg ikke. Det er af det. Det lagger sådan. Jeg fik bare lidt sten. Jeg kan... Det er lidt lol det her, brune af. Jeg hakker en sten og får et stykke cobblestone. Og så ser der et... så tager det noget tid. Og så får jeg ikke noget cobblestone ud af det. Det vil sige, om jeg har en hel masse cobblestone, men så får jeg ikke noget cobblestone ud af det. Og den flygter lidt, jeg skal også mine. Har du allerede lavet dig en stone pickaxe? Nej, bare hvad det hedder, trap pickaxe. Jeg fik kun et stykke med cobblestone. Det kan du kunne bruge til at lave en shovel. Hvor stor skal den her hule egentlig være? Det ved jeg ikke. Jeg begynder at plante nogle træer heroppe. Ja, flytter! Ah, der er en hule!
Du har ikke nogen kødben. Ja, der er 200. What the... Ja, hvor smart var det der lige? Det var smartere, end du kan tro. De kan ikke gøre noget inden på servers, de er elendige. Kan man virkelig ikke bruge hundene? Nej, ikke inden på den her server. De er mega elendige. Jeg har prøvet at have en. Hvis der kommer, hvis der er nogen, der ser den, så dræber de den med det samme. Hvorfor må den? Det ved jeg ikke. Ej, det var det samme med mine sidste par hunde. Jeg har en PvP World. Ja, nu har de fået lavet det igen. PvP World, det er sådan et sted, hvor man kan, hvad det hedder, slå på hinanden og dræbe hinanden og tage hinandens ting. Og jeg skal komme efter dig. Mig? Nej, det var noget, man siger et eller andet. Man gider ikke til at sige alt det der, som man kan gøre derinde, som man siger. Og jeg skal ikke komme efter dig, sådan noget, bare for at sige det. Lol. Furnace. Jeg brugte furnace på noget, så jeg kunne finde mig. Og vent, jeg manglede en ting. Ja. Skal vi recorde, ligesom vi normalt plejer at gøre? Sådan efter aften, eller når dagen er gået, så det optager vi igen, når det er aften. Ja. Måske. Hey, jeg ser en gris! Du skal dø, gris! Hvis vi finder nogle får, så skal vi ikke. Så skal vi altså ordne det i dag. Du skal dø, gris! Jeg tæsker dig med min økse! Dø! Jeg skal give dig min økse! Det er din lille lortegris! Jeg fik 2 stykker pork. Har du noget kulde? Nej, jeg er i gang med at skaffe 3, så vi kan få kulde. Nej. Jeg går lige ud og kigger efter en mine. Imens halshugger jeg en høne. Jeg fandt en ko. Fedt. Har du noget svær på dig? Nej, jeg slår den bare med min hænder. Jeg har en økse. Jeg tror, at dræbe med min trappe, ikke? Så jeg bruger den alligevel ikke. Jeg hoppede ned i vores lille hule. Det gør du bare. Imens propper jeg noget træ der. Sådan. Men laver jeg mig lige et svær. Hvis I synes, jeg lyder... Kan du ikke lave to svær? I skal lige have vide, just. I skal altså ikke lige skrive det her i kommentarerne, hvis jeg lyder rimelig træt. Hvis jeg synes, jeg lyder rimelig træt, Brune. Jeg er lige kommet hjem fra ferie. Ja, og så er klokken 10:30. Så I skal ikke skrive, hvis jeg lyder træt, eller Simon lyder træt. Eller et eller andet. Eller jo, I må gerne, men det er på grund af, at klokken er mange og alt muligt. Okay, jeg har drukket en X-ray. Jeg er snyd. Jeg har aldrig drukket X-ray. Jo, en gang. Da Mohammed fra vores klasse gav mig en til et eller andet... Så kan der godt være det der sportsdag eller sådan noget. Nej, fodbolddag. Jo, det tror jeg godt. Sidste gang, der gav Mohammed X-ray til nogle af dem. Nice. Det var den eneste gang, jeg havde fået X-ray. Vi har en i køleskabet, men jeg ved du har ikke, aldrig fået kult. Det smager godt. Cool, det er for nice. Skal du ikke... kan du ikke lige komme tilbage? Jeg har kun 3 kul, så vi skal spare lidt, okay? Jeg er altså i gang med at lave 7 stykker kul. Jeg gik bare lige ned om mig, eller jeg lavede lige, hvad det hedder. En lille... Nej, en mine eller en bare sådan et rum, hvor jeg kunne hakke noget. Jeg har altså fakler lige nu, Simon. Ja. Jeg kigger på andre mere kul. Så fjerner lige der sne. Hvad skulle det? De der stener.
jeg synes egentlig, at det er lidt mærkeligt, at man skal have en iron tools, før man kan... Åh, bare glem det. Jeg er lidt rundt på gulvet lige nu. Nå, jeg synes, det er underligt, at man skal have iron, før man kan høste. Jeg husker, at man har jern, før man kan gøre det. Kunne man ikke bare lave en træspand? Ja, skål eller sådan noget. Skål kan man godt lave, men jeg tror ikke, det er det bedste at fragte vand i. Nå, når man sådan lavet på, så kan man for eksempel også have lær, så kan man lave sådan en lærskål. Eller spand eller sådan noget. Ah, skeletøren! Jeg har ikke noget svær. Den er efter mig. Nej, den er efter dig. Du er skeletøren! Mads, jeg har en idé til vores hule. Det er svært. Ej, det er ikke. Hold lige vent. Går du ud, eller hvad? Ja, den sagde jeg out of memory. Du skal lige slette det der jord. Ej, simpelthen, det er svært. Her. Nå, jeg har fået det. Lige bag dig. Der var på en eller anden nederen server, der kunne man ikke, der kunne man ikke kaste ting på et tidspunkt. Men den fejl er rettet. Nej. Vores fælles chest. To sekunder. Jeg fjerner lige den her fønne, så sidder jeg herude siden. Sådan. Ja, der. Sådan. Jeg skal bare sætte en dør. Dog vil det virke lidt mistænkeligt, hvis der nu kom nogen her. Laver du en dør? Ja. Okay. Så er der. Måske skal vi til at stoppe nu. Ja, så kan vi begynde lige bagefter. Men hvis vi finder nogle få og laver nogle senge, så filmer vi kun, når det er monster, ikke hele? Jo, men mindre vi har lyst til at gå udenfor og lave et par monster. Ja. Så, vi ses jo. Nå nej, hvad der hedder, vi skal jo bare gøre det om landet, fordi det er jo server, så skal alle andre også sove. Nå ja. Vi glemmer hurtigt, når vi er trætte. Selvom vi ikke er trætte, jeg sidder med en skuld slik. Ja. Jeg er træt. Okay. 2 sekunder. Ja, det er fandme. Nu skal vi til at stoppe med at recorde. Okay. Vi ses, YouTube. Ja, vi ses. Hej. Hej.